sniger sig igennem derovre, der kan de selvfølgelig godt komme, fordi de ligger højere. God cykelstil. Ja. Du har ringet. Hallo. Kan du køre mig? Kan du køre mig? Nå? Ja, så. Ja, så. Ja, så. Ja, så. Ja, så. Hallo? Det er der. Det er der. Det er der.